Jeg, Pauline, Anna og Christine, vi vil gerne fortælle, hvordan vi isolerer Y i den her ligning, ligning 7. Og for at vi har forståelse for ligningen, så præsenterer jeg lige begreberne for jer. Y, det er bruttonationalproduktet, C er privatforbrug, I er investeringer, G er det offentlige forbrug, X er eksporten, T er skattetrykket, C0 er basisforbruget, lille c er forbrugskvoten, og lille m er importkvoten. K, det er vores multiplikatoreffekt, som er et udtryk for, hvor meget BNP forøges, når investeringerne eller det offentlige forbrug øges. Ja, og det er altså den her ligning her, som vi skal isolere, sådan så vi får den ligning, som vi gerne vil have længere ned. Ja. Som sagt, så vil vi gerne have vores Y til at stå alene. Og det er så det, vi vil fortælle om nu. Ja. Og det første, vi gør, det er, at vi rykker lidt om på nogle af de udtryk, vi har heroppe, så det bliver nemmere for os at få Y til at komme over på den anden side. Og en af de grunde, vi gør det, det er, at vi lige rykker den her C0 over herover på den anden side af parentesen her. Og derudover så rykker vi også Y og M herover hen imod parentesen, fordi der står minus, plus at de er ganget med hinanden. Så herover har vi ligesom alle dem, der er ganget med noget, og herover har vi dem, som bare ligger som plusser med hinanden. Ja. Og efterfølgende så reducerer vi det udtryk, som vi har fået ovenover. I formlen ovenover, der kan vi se, at vi har Y gange M, og vi har også Y gange C. Og for at reducere udtrykket, så sætter vi vores C og M ind i parentesen, så vi kun har et Y, som skal ganges med hele udtrykket her. Ja. Og det kommer til at give det samme. Og så hernede, der tager vi så det her udtryk Y parentes C og så videre, og det minuser vi på begge sider, sådan så vi får Y minus udtrykket her, og så går det ud med hinanden på den anden side. På den måde så får vi y'erne over på venstre side, sådan så vi ikke har y'erne længere over på højre side. Fordi vi vil jo gerne isolere Y. Ja, og så i det næste led her, der reducerer vi ligningen endnu en gang, så vi kun har et Y. Men det er sådan set det samme udtryk som ligningen ovenover. Vi har bare reduceret ligningen. Efterfølgende så vi vil jo gerne have vores Y til at stå alene, så derfor dividerer vi ledet i formlen, som vi kan se her, på begge sider, så vi får et samlet udtryk, som vi kan se hernede, hvor vi har vores Y til at stå alene. Og så bruger vi, at vi ved, at multiplikatoreffekten, altså K, den er skrevet med den her brøk. Og den her brøk, det er så den samme som den her brøk heroppe. Så der erstatter vi faktisk den her brøk, vi har fået isoleret heroppe. Og så indsætter vi K i stedet for, og så får vi resultatet hernede. Og så bliver Y altså isoleret, og det ser sådan rimelig pænt og medgørligt ud. Ja.